udspillet af en års ophold, jeg har haft for faktisk ret præcist 20 år siden, som startede i foråret 76 med, at jeg så på Handelsskolen i Nyborg, hvor jeg gik på det tidspunkt, et opslag om at komme et år til udlandet. Jeg vidste egentlig ikke rigtigt, hvad det var. Om det var au pair, eller hvad det ikke drejede sig om, men det lød da spændende, det der med at komme et år til udlandet. Så jeg fyrte en ansøgning af, og det satte en stor proces i gang. Både for mig efterfølgende, men også i det, der blev udvælgelsesproceduren. Alting følte jeg blev lige pludselig centreret omkring mig med nye interviews. Vi skulle interviews i hjemmet, og jeg kom til undersøgelser, han har sagt, i hvert fald interviews rundt omkring på skoler. Der blev brygget kaffe og bagt kage osv., så der blev sat en stor proces i gang. Jeg kan godt lige høre, om der er nogen her, der også er udvekslingsstipendiater, som det her drejer sig om. Der er nogen, der har været ude at rejse med? Overhovedet ikke. Godt. Det skulle blive en god spørgerunde. Organisationen, jeg har rejst med, den hed AFS, og det stod for American Field Service, en organisation, som tager udgangspunkt i, eller blev etableret efter 2. verdenskrig af ambulanceførere, som ville uafhængigt af politik og religion sørge for, at man fik et bredere internationalt forståelse for hinanden. Efter de her lange interview og undersøgelser fik jeg endelig meddelelsen, at det for så vidt var optaget, men nu kom den næste hurdle, nemlig det, om man også kunne finde en familie over there, som synes, de kunne forestille sig at være sammen med mig i et år. Det lykkedes sandelig også. Og det skulle endda, kan jeg sige nu, lykkes til fulde. Navnene blev udvekslet til hinanden, til familien i USA, og vi begyndte at skrive sammen. Og i begyndelsen af 70'erne så amerikansk ungdom ikke helt ud, som vi gjorde. Billederne var lidt komiske, men jeg skulle passe på, fordi nu skulle jeg snart til at lave sammen med dem i et år. Så det blev lige pludselig en anden indfaldsvinkel. Allerede på det tidspunkt, at jeg fik til andre mennesker i andre lande. Og det var egentlig også svært på det tidspunkt, kun som 16-17-årig, at gebære sig på engelsk. Men jeg forsøgte og fik lidt god hjælp. Og forventningerne, de blev skruet noget op, fordi det blev jo sådan sat lidt i relief for. De sendte nogle avisudklip, som de havde fået bragt i de lokale aviser i byen Columbus, Indiana, lidt sydøst for Chicago, om at nu kom der snart en stipendiat fra Danmark til Columbus, Indiana. Det var altså lidt spændende det hele. Det blev august, og jeg rejste sammen med mine forældre til København og min bror, og et sidste tur til Tivoli i København, og så afsted næste morgen, sammen med et charterfly, kun med AFS'er. Vi fløj fra København til Oslo, og da vi landede i Oslo, havde jeg en plump mindre i en tand. Okay, det gik godt nok, og vi kom også til USA. Vi kom til Long Island Universitetet, C.W. Post College, hvor vi skulle være 2 dage og lave de her fantastiske talentshows, som danskere nu kan finde på med sejle op ad åen, og det var stort set, hvad vi kunne kreere. Men der var mange andre spændende indslag. På det tidspunkt mødte jeg også 2 andre AFS'ere, som jeg dog ikke fulgtes med i bussen, men som siden også kom til Columbus, Indiana, en pige fra Indonesien, Rioni, og en fyr fra Brasilien, Adriano. Efter det her talentshow i gåseøjne, så kom vi på busser og kørte 20 mennesker afsted vestpå. Vi kørte, jeg vil sige 2 dage, tror jeg, 3 dage måske i busser, og på hvert stop faldt der nogle AFS'er af, og til sidst var vi bare 3. Kirsten fra Norge og Asta fra Grønland og lille bitte mig, da vi kom til Indianapolis i Indiana. Vi blev mødt af familien og nogle chaperones fra AFS, der sørgede for, at vi blev gelejtet ind til de rigtige familier. Derefter var der altså på egen hånd, og
dansk var ikke noget, vi brugte til noget som helst. Og på det tidspunkt skulle jeg så hen og forklare, at jeg faktisk havde mistet en plum in the tooth. Og det tog lang tid at forklare, fordi det hedder jo altså en film, og ikke en plum. Og vi fik den ordnet. Og det blev hverdag, og jeg kom i en skole, i en speciel skole, ikke en speciel skole, men en testskole, som blandt andet havde tv-studie. Den havde basketball og mere traditionelle ting, men tv som tilvalgsfag, det var så spændende. Min familie derovre, den bestod af mom og dad og 3 børn. Og de var en storebror, Harold, et par år ældre end jeg, og en på et år yngre, og en søster på 1,5-2 år yngre end jeg. Og jeg kommer fra en familie, hvor mine forældre i Danmark er forretningsdrivende, er slagter, og har en bror på 8 år, der er ældre end mig, og en på 13 år. Så det var en helt ny situation. Ikke kun det rent sprogmæssige, men altså også det familiære. Lige da vi kom afsted fra Indianapolis, skulle vi ud og spise, og allerede her kommer de første problemer. Man skal ind og tage stilling til, at man vil have sin steak well done, eller rare, eller medium. Altså, jeg var virkelig ikke bekendt med det, og det lød jo også meget svært, fordi de havde den her dumme kartoffel i munden. Så til at begynde med, fattede jeg faktisk ikke ret meget af, hvad der blev sagt. Og lige pludselig så blev der stille omkring bordet, skal jeg huske. Og så siger han, hvad sker der nu? Vi har fået vores mad. Og så begynder han at snakke dat nede for bordenden. Og det er selvfølgelig, fordi så bliver det fader, hvor jamen i al den her udvælgelse, det havde jeg jo hørt om, at det var almindeligt derovre. Men i situationen har jeg jo glemt alt om det. Og så skal man lige, okay, det er altså kutymen derovre. Familien var set med danske øjne måske også lidt religiøs, fordi det blev nok forventet, at jeg deltog i kirkegruppen søndag formiddag, søndag aften, og igen en gang i løbet af ugen. Det fandt man altså nok ret hurtigt ud af, at mit engagement og interesse var ikke så stor. Selvom kirkegruppen i USA er ikke det samme som Danmark. Man har socialt samvær, og man har bygget på et helt andet niveau, end man har i Danmark. Men det gik jo hen i efteråret, og det blev jul, og jeg fik hjemmevæg og så videre. Og heldigvis var der også opfundet collect calls til Danmark. For der var nogle lange telefonopringninger til Danmark på det tidspunkt. Så kom nytår, og det var altså dejligt for mig, fordi der fandt jeg en lille kæreste. Og det bragte jo lige pludselig noget helt andet ind i hverdagen. Svigerforældrene havde imidlertid svært ved at udtale mit navn. Så i stedet for at sige Asger, kaldte de mig Egon. Nå, men foråret, februar, kom også, og der var igen det her kendskab, som hurtigt blev bredt, selvom USA er et stort land. 100 km nord for Columbus, Indiana, var der en kirkegruppe, som skulle til Florida. Og jeg havde på et tidspunkt udtalt i avisen i skolen, at jeg ville da egentlig gerne til Florida. Men min familie kunne ikke se, at de havde mulighed for det i det år, der var derovre. Det havde den her kirkegruppe læst om, så jeg fik en skriftlig invitation, at nu skulle de derned, om jeg ville med. Og det ville jeg selvfølgelig mægtig gerne. Og jeg kom med noget, der hedder God's Nightcrawler. De var altså endnu mere religiøse, for der bad vi om dagen og kørte i bus om natten. Men det hjalp ikke så meget. Vi kom altså alligevel til Florida, og det var spændende at ske. Undervejs var der meget korrespondance, og jeg skal være glad, at jeg på handelsskolen fik lært tifingersystemet, fordi jeg fik både skrevet breve til andre AFS'er i USA, hjem til Danmark. Jeg skrev rejsebøger, og jeg skrev dagbøger. Men selve skolen, det gik mest faktisk med tv-studieklasse. Da skolen var slut, har man jo en meget lang sommerferie i USA, og jeg fik mulighed for med min familie, eller i hvert fald min mor og en skolelærer, veninde til hende, og rejse vest USA rundt 14 dage i bil, tur og tur til Los Angeles. Det var langt. Det var meget kørsel. Men det gik slag i slag på det tidspunkt. Jeg kom til afskedsfesten tilbage i Indiana, og kun nogle få dage efter, så skulle jeg sammen med andre AFS'ere. Jeg vil.
første år kom vi også 14 dage med et ophold, 2-3 dage med hver AFS-familie. Og til slut kom vi til Long Island Universitetet igen, og vi havde John Denver på besøg sammen med alle AFS'ere det over i USA. 3.000 AFS'ere var vi samlet og sang Leaving on a Jet Plane. Og det gjorde vi så, og siden har vi så ikke set hinanden. Tilbage i Danmark var situationen noget forandret for mig. Mine venner var blevet anderledes, synes jeg. Jeg har jo selv forandret mig en del, og familien har nok nyt et år uden en vanskelig teenager. Jeg har fået lidt mere selvtillid. Jeg talte også lige pludselig flydende engelsk, selvom det havde holdt hårdt i starten. Og forbindelsen, den har jeg stadigvæk holdt ved lige. Og det bringer mig selvfølgelig frem til konklusionen, nemlig det, at en forbindelse som den her til USA, den giver faktisk inspiration også 20 år efter. Og for 2 år siden lykkedes det mig min familie, mine forældre og min egen familie, og en jæs 7 mand i en camper og køre rundt i USA og besøge min værtsbror og min familie. Og det var skægt at se det træ, vi plantede, da jeg forlod Columbus. I dag står og skygger ud i baghaven. Så der er altså sket noget også på 20 år. Og min konklusion er ganske enkelt, at people are more alike than their dislike. Og i øvrigt også vil jeg så gerne sige, at hvis man tør, så skal man give sig selv muligheden for lysten til at ville, give evnen til at kunne. Ja. Tak til Asger. Det jeg spørger dig lidt først, hvordan gik det, synes du selv? Ja, jeg blev sådan nervøs til noget. Ja, altså, det er rigtigt. Lige i starten var du næsten ikke til at kende fra sin hverdag. Du var meget præget af det, du nu skulle aflevere, og ville gerne gøre det så godt som muligt. Og det kan samtidig smitte af både på stemmen og hele fremtonen. Og det var jo spændende at høre om det oplevelse som muligt. Hvad var den skjulte dagsorden? Jamen, det var jo ikke skjult, fordi det var jo det, jeg sagde til sidst, at man skal prøve at gøre det, man har lyst til at gøre. Og så selvfølgelig også, at når man har haft sådan et ophold, så har man en indstilling til gæster i landet. Og jeg kan ikke lade være med at reagere på, når folk de siger et eller andet sådan lidt nedladende om andre mennesker i andre lande. Det opponerer jeg altså imod, fordi jeg har jo kendt nogen, og jeg har godt, hvad skal man sige, venskab med mennesker i andre lande. Og det får man ud af sådan noget. Og jeg følte bare lidt ved det, så synes jeg også, at jeg har noget i landet. Det er i hvert fald min erfaring, at dem, der udtaler sig skråsikkert om andre nationer og ting og sager i andre lande, det er som regel dem, der aldrig har været ude af mig. Man får en større tolerance og mere indsigt for at holde andre steder, hvis man har prøvet at være ude i længere tid. Ja. Hvordan klarede han det sådan motoriske ting, kropssprog, stemmeføring og sådan noget? Har I kommentar til Askers show? Jeg tror også, at du havde gjort det lidt på samme måde som mig, du havde skrevet med manuskript indenfra også. Så tror jeg, man skal passe lidt på med, fordi først havde jeg lavet et manuskript, som jeg egentlig havde forestillet mig, at jeg skulle mere eller mindre skulle stå og læse op fra. Jo mere jeg øvede mig hjemme i går aftes, jo mere blev jeg klar over, at jeg kunne faktisk ikke bruge det til noget, fordi det blev stift. Altså, det er alt forbundet af sit manuskript, ja. Og så bliver det unaturligt. Ja. Men jeg synes, du slap det til sidst. I starten var du meget længere om at kigge ud på os. Ja. Du bruger din overhead som en slags pegepind, også for dig selv, for at holde koncentrationen. Ja, det burde måske så have lagt manuskriptet væk, og så sige, så jeg egentlig kører på det. Ja. Men vi har ikke, synes jeg, gennemrettet nogle ting, som dem vil jeg nødt til miste. Og det kan man jo godt glemme, hvis man står der og producerer kun ud på en slag. Så jeg gjorde det med mit manuskript, efter jeg opdagede, at det ikke var nogen god idé, så gav jeg mig til at sidde og lagt over med gule, de vigtigste ord. Ja. Og så brugte jeg dem som slags tætliste, som jeg kom ud af. God idé. Meget bedre end at stå der og tro, at man helt naturligt kan skæve ned i et manuskript en gang imellem og bruge det. Det er en kunst, som man skal bruge mange timer på at lære. Derfor er det egentlig meget bedre at læse det nogle gange igennem, så smider jeg. Andre kommentarer fra salen? Inden vi giver ordet til jer. Jeg tror, du skal tage fat.
Jeg synes, det er fuldstændig flot. Og der er ingen diskussion om det. Både du og indholdet i din tekst udstråler kompetence, og du er enig i større. Derfor er det lidt synd, at du bruger alt, hvad du overhovedet kan få fat i, som en barriere mellem dig og dit publikum. Som mundtlig fremlægger, så kan man stort set altid regne med, at man i hvert fald har 22 sekunders solidaritet med forsamlingen. Altså det er sådan en ganske almindelig høflighed, man kan regne med. At når man møder sig sammen, så er der en eller anden høflig opmærksomhed sådan de første 22 sekunder. Og den kan man roligt udnytte på navnet, når man er så velbevandret i det, du vil sige. Altså i indhold. Du bruger flipboren, overheaden, du bruger dit manuskript som barriere. Det må jeg ikke. Det synes jeg, at jeg vil egentlig opfordre dig til at finde andre måder at administrere din liv, natur og din universitet. Den har vi alle sammen. Den har jeg også med.